Tredje take på dette commentary. Goddag alle sammen og velkommen til endnu en video. Tak fordi I gav tune ind. Som titlen nok peger en lille smule ud, skal vi snakke om koffeinafhængighed. Lidt hurtigt i baggrunden, men det måske være sådan en little summer. Det er måske min computer. Jeg kan lige prøve at rykke den lidt her, så I ikke falder ud over bordet. Men det skal I bare se væk fra det. Det er bare en lille summer. Så vi skal snakke om koffeinafhængighed generelt og min koffeinafhængighed. Min, kan vi lige godt starte med, startede tilbage for 4 år siden, sådan noget, hvor jeg begyndte at træne sådan lidt mere seriøst, og jeg følte ikke rigtig, at min træning var så intensiv, som det kunne være. Så jeg begyndte at drikke en af de små 25 centiliters X-ray, hvis der er nogen, der kan huske dem. Jeg er faktisk ikke sikker på, om man kan købe det mere. Der begyndte jeg at drikke, tænkte, hey, det virker sgu meget godt det her. Og sådan så stille og roligt ved, vokset. Min tolerans for det. I dag, sådan i dagens Danmark, det lyder mærkeligt, når vi snakker om mig, men i dag er det mere sådan, det er ikke fordi, jeg har brug for et gram eller noget, og det, der er også lidt mærkeligt ved det, det er, jeg kan tage 360 mg i form af en koffeinpille og en monster, og have en lige så god træning, som hvis jeg tager 1,5 koffeinpille og et Pure Guard shot, som er 500 mg i alt. Så når vi er oppe i den mængde, føler jeg i hvert fald personligt, at der ikke er super meget forskel på, hvor meget energi jeg får. Det er bare sådan lidt, når selv i dag har jeg lige lyst til at tage 1,5 koffeinpille og det, jamen, så bliver det bare det. Og min træning er egentlig ikke meget mere intensiv, end de plejer at være, hvis jeg tager mindre eller mere. Så det er sådan lidt mærkeligt, at man er oppe i nogle højere mængder, så er det sådan, der er nok ikke så stor forskel, kan man sige. Så ja, i dag der indtager jeg, når jeg, kun de dage jeg træner, hvor jeg ikke har arbejdet, indtager jeg nok ca. 400-450 mg. De dage jeg arbejder, der indtager jeg nok noget til der på 600 mg. Mindst 600 mg, da jeg også træner den dag. Så man kan sige, Sundhedsstyrelsen anbefaler ca. 400 mg max om dagen. Så der er jeg, kun de dage jeg træner, der er jeg på det, og de dage jeg også arbejder, der går jeg over. Men så kan jeg sige, der er lidt forskel på at indtage koffein, og så være på arbejde, eller indtage koffein og tage til træning. Man kan sige, modsat at sidde ved en computer og spille computerspil i 4 timer, efter man har smækket en ordentlig monster. Så kroppen har ikke rigtig noget at gøre med den energi, den får tilført til sig, specielt i form af, hvis det i hvert fald er en med sukker, blandet med koffeinen. Så det har kroppen ikke super godt af, når man bare sidder på en stol. Hvorimod, hvis der er noget at bruge energien til, så er det efter min mening ikke noget galt med det. Så ja. Det var sådan lidt, hvordan min startede, så generelt koffeinafhængighed, den måde jeg fandt ud af det på, udover jeg aldrig nogensinde rigtig har taget en kold tyrker fra det, så bliver man meget hurtigt afhængig af det, hvis kroppen ikke får en pause fra det. De dage, jeg ikke drikker koffein, kan jeg meget, meget nemt få ondt i hovedet, og hvis jeg slet ikke, altså hvis jeg slet ikke, for eksempel på en pause i dag, slet ikke får noget koffein, så sover jeg rigtig, rigtig dårligt. Og det giver måske ikke nogen mening. Folk måske tror, hey, du har ikke noget koffein i kroppen, skulle du ikke sove lidt bedre, da koffein giver dig energi? Jo, men når man er afhængig af det, så er kroppen altså vant til det, at have det i kroppen, så sover man rigtig, rigtig dårligt. Så hvis I har nogle af de tendenser eller symptomer, jeg ved ikke, om man kalder det symptomer, men hvis I har nogle af dem, så tag en kold tyrker. Tag nogle dage, måske en uge, hvor I ikke drikker noget, og så når I starter igen, enten tag en lavere dosis, eller fokusere på kun at indtage koffeinen, når I skal træne. Som sagt før, hvis kroppen har noget at bruge det til, når den skal træne, eller hvis kroppen skal lave noget, hvor den faktisk skal bruge den energi, så er det okay. Ellers, som sagt, lav en lille smule lavere dosis, se om I kan finde en gylden mængde, hvor I, man kan sige, både får nok til, synes jeg, en intensiv træning, men heller ikke så højt, at det er for højt, som sagt lige før med mig, når man har drukket så lang tid, at der ikke rigtig er forskel på, hvor meget man indtager. Så jeg ved ikke, om jeg fik noget snakket om det hele, men jeg håber i hvert fald, at det er nyt denne video. I baggrunden var det bare en ryg- og biceps træning, jeg havde sammen med en, der hedder Kasper. Det sagde jeg vist også i videoen sidst, at jeg trænede sammen med ham. Så tusind tak, fordi I gik med. Der kommer flere sådan nogle videoer, fordi jeg føler, at de ikke er lige så svære og lige så lang tid at lave. Så synes jeg selv, når folk oplever sådan nogle, at de er spændende. Så yeah, Travis Scott. Take it off. Don't you come outside. Private status, trying to land a jet at magic. Going way up, on my way to cut the traffic. Pop the ceiling, pop the bin, I need the balance. Bloody
chaos is what I'm seeing is way too graphic. Watch your fingers, cause the cactus dangerous. Broke, you ain't us, we don't speak that language. On the couches, talk cause I'ma make a scene.